Hej piger. Hej. Hvad laver I? Vi er i gang med at lave en video. I er i gang med at lave en video. Ja. Skal den handle om noget specielt? Om vitser. Om vitser? Må vi høre vitsen, eller hvad? Ja, vi skal bare lige finde den her. Okay. I skal bare tale lidt højt, ikke også? Ja. Jeg har den inde på notater. Ja. Alle børnene brugte sut, undtagen Ruth, hun slog Ruth. Alle børnene svedte, undtagen Knud, han fik en rød tud. Alle børnene gik hen til konen, undtagen Bent. Han var blevet til cement. Nej. De er gode. Tak. Hvordan skal de bruge så? Jeg ved ikke, hvornår de skal bruges. Ja, hvad gør I nu med filmen så? Den skal vi redigere inde på en app, der hedder et eller andet mærkeligt. Pinhacker hedder den? Ja. Ja. Hvad skal I redigere den? Er det jer selv, der har læst dem op, eller? Ja, i videoen er det. Ja, okay. Er det spændende? Ja. Har I haft en god uge? Det har vi i hvert fald. Det er rigtig godt. Kan I have en fortsat god uge så? Ja. Godt.